Et spørgsmål om dem og os. Det er et spørgsmål om et opdelt Danmark. Du bliver nødt til at respektere dine medborgere i... Du er ikke medborger i mit land. Har vi været gode nok til at integrere indvandrerne? Nej, det synes jeg ikke, fordi jeg synes, der stadig er for mange ghettoer, hvor de får lov til at bare nærmest skabe deres eget lille samfund. Så jeg synes, vi skal simpelthen være bedre til at ligesom mingle dem ind altså blandt alle andre. Hvorfor er integration ikke så lige til? En barriere kunne være: i vores næste historie skal de møde 3 unge mænd fra Gellerup ved Aarhus. De er alle under 18 år og har begået talrige røverier og overfald. En gruppe med indvandrerbaggrund angreb i aftes med skud. Fordomme. Altså jeg er sådan helt optaget af, at i Nordjylland, hvor jeg kommer fra, der er man meget, meget bange for indvandrere. Der er stort set ikke nogen, de kender ikke nogen indvandrere, men de er rigtig bange for dem. 8% af alle indvandrerdrenge i alderen 15-19 bliver dømt for en kriminel handling. For etniske danske drenge i den samme målgruppe er tallet kun 3,5%. Hvordan kan det være? Har du et bud på, hvorfor så mange unge indvandrere begår kriminalitet? Ja, det ligger der meget forskning omkring. For det første er de jo opdraget i stort omfang til at hade Vesten og hade danskerne. Mange tror, at de på Allahs bud skal underlægge sig hele verden, og de tror, at deres taberkultur er andre kulturer overlegen. Da de fleste muslimer, der kommer til Danmark, har dårlige skolekundskaber, og i øvrigt desuden i meget vidt omfang kommer fra bunden af deres egne samfund, så klarer de sig selvfølgelig socialt dårligt i Danmark og i Europa i det hele taget. Det svarer i øvrigt også til, hvad Danmarks Statistik netop har offentliggjort om, at mellem 40 og 50% af muslimerne og i det hele taget indvandrere fra den islamiske kultur ikke har nogen uddannelse og ikke har noget arbejde. Når mennesker bliver tabere, så reagerer de ofte kriminelt imod det omgivende samfund, fordi de er tilbøjelige til at give os skylden for deres egen fiasko. Men man kan sige det sådan, at mens hele verden går fremad, så sidder den islamiske civilisation tilbage som tabere, altså i samtlige muslimske lande, fordi de ikke er i stand til at omstille sig til den moderne verden. Har du et bud på, hvorfor så mange unge indvandrere begår kriminalitet? Ja, jeg tror, at noget af grunden er, at mange af de unge indvandrere kommer fra hjem, hvor de der skulle være rollemodeller, faktisk ikke magter at være det, altså deres forældre. Traumatiserede forældre med psykiske lidelser. Og så oplevelsen af, tror jeg, hvor svært det er at få en plads i det danske samfund. Altså som ung indvandrer, hvis du er ude og søge en praktikplads, så bliver du faktisk bedømt på både dit udseende og dit navn, og har sværere ved at få en plads, end hvis du var Rasmus, der var lyshåret. Ja. Og det tror jeg både der er historier om, måske også myter om, men historierne gør, at mange af de her unge siger på forhånd, vi kan lige så godt give op. De pisser på os, vi kan også lige så godt pisse på dem. Det tror jeg er en del af det. Altså en frustration over ikke at kan finde en plads, og en frustration over ikke at have nogle ordentlige rollemodeller. Og hvordan forbedres integration? Har du nogle forslag til, hvordan vi kunne få dem bedre ind i vores samfund? Nej, ikke sådan lige på stående fod. Altså vi skal selvfølgelig have måske de her ghettoer, de skal måske lige... Hvad mener du, der skal ske for at forbedre integration i Danmark? Den ting, der er allervigtigst, det er, at når man bor i Danmark,
og prøver på at blive en del af det danske samfund, så er det utrolig vigtigt at være på arbejdsmarkedet, det vil sige have et job. Og for at få et job, så skal man have en uddannelse. Så det er vigtigt, at vi får uddannet alle de unge, og at vi giver plads til, at de kommer ind på arbejdsmarkedet, og de får nogle ordentlige jobs. Hvad mener du, der skal ske for at forbedre integrationen i Danmark? Det eneste, man kan gøre for at prøve at integrere nogen, det er at forklare dem, at de må forlade den islamiske opfattelse af Allah som eneste retmæssige lovgiver og leder. Hvis de ikke vil det, så kan de ikke integreres. Og dernæst er det så centralt, at vi ikke støtter overtroens mange negative sider, enten det gælder halalkød eller separat badning for muslimer og retten til at opføre moskéer. Vi må fastholde, at Danmark er vores land, og de, som ikke respekterer vores kultur, skal sendes hjem, fordi det er kulturen, der er helt afgørende for, hvordan land udvikler sig. Bud er der nok af, men hvem tør skride til handling? Og hvad med fremtiden?